der har besøgt min bedste veninde Emilie, og så tænkte jeg, at vi ville lave sådan en bedste veninde-tag. Og jeg har tagget mig selv, fordi jeg er ikke blevet tagget af andre. Men jeg gør det. Hvis jeg taggede dig, så var jeg tagget af Emilie. Og så derfor har vi tænkt os at lave det nu. Og vi har alle spørgsmålene her på computeren, så vi lige sidder og læser op fra, hvis vi kigger derover. Så det er derfor. Ja. Skal vi begynde? Ja. Hvordan og hvornår mødte I hinanden? Vi mødte hinanden, da vi startede i 4. klasse. Jo, vi startede begge to i 4. klasse. Men det var ikke, altså der mødte vi hinanden som hej. Altså, jeg sagde hej til alle i klassen, fordi Iben kom en måned fra mig. Og det skal lige sige, at vi kunne fandme ikke lide hinanden i starten. Hold kæft, vi kunne ikke lide hinanden i starten. Puh, ja. Hun var dum, grim og havde rottehaler. Ej, men der mødte vi hinanden sådan, ikke? Det tror du godt, hvis vi kan klippe, så det kommer til at lyde okay, ikke? Nå, jamen, og så kom Iben hen, og så spurgte hun, Emilie, vil du ej? Og så, det ville jeg gerne. Nå, men, og så fandt vi bare ud af, at vi havde sgu en god kombi, hvis vi lige cocktailede den lidt. Ja. Altså, det her, det er, det her er Iben, og det her, det er Emilie. Vi blander lidt af Iben op i Emilie. Hvad er jeres bedste minde sammen? Det var da vi havde været en krig. Jeg stod der i regnjakke, og jeg havde undertøj på indenunder. Og så står du med en vandkande lige over mit hoved og bare hælder ned. Og jeg står der og kigger. Og jeg forstod ikke rigtigt, det var vandkrig, men du står og griner. Det skal lige sige, at jeg vandt. Ja. Stranden, ja, stranden. Satan. Ulækker mad. Ja, den der, hvor du bare blev ved med at slime mig. Og jeg var virkelig virkelig, så jeg havde det virkelig dårligt. Og vi havde aftalt, at vi ville lave sådan en video til YouTube med ulækker mad og drink. Og så lavede vi sådan en ulækker drink, og vi havde aftalt, at vi dramatiserede det sådan lidt. Altså overdrevet lidt vores reaktioner, så folk ville have noget godt at kigge på. Og Emilie står der sådan ud over, altså ude på min terrasse. Og jeg står der, det er godt Emilie, kom så giv din bedste hjem, og jeg se din lille trøje. Dramakugle. Og så... Og jeg stod der sådan i 5 minutter og bare filmede hende, og hun stod der, Iben, det er ikke sjovt, jeg mener det. Ja, okay, beskriv hinanden med et ord. Beskriv med et ord. Det, der fylder mest i dig, er ord. Det er nok underligt, men det er på en god måde. Nej, jeg ved det faktisk ikke seriøst. Fordi de fleste vil nok sige, at det er helt klart sød. Men så sød er du altså ikke, altså. Du er mere underlig, end du er sød. Men du er også rigtig sød. Hvordan underlig? Men på den måde, at du for eksempel, hvis vi er til fest, og du skal danse. Man skal i hvert fald ikke ud og danse med dig. Fordi du danser alene. Det er som en taber. Nej, men du hopper rundt og siger det underligt. Og alle kigger. Okay, så beskriver jeg dig med et ord. Forvent, jeg er bare helt blank. Kan du ikke finde nogle ord, der passer til mig? Jo, det er fordi, jeg har for mange. Ja, selvfølgelig. Jamen, det der fylder mest. Kom nu. Troværdig. Altså, jeg ved altid, at jeg kan stole på dig. Ja. Okay, vi laver noget fantastisk. Du min arm så ikke knæk. Hun er også lidt hypokonter. Fantastisk. Ja. Okay, hvad er mit drømmejob? Du skal ikke sige rocker, skal du bag. Nej, selvfølgelig ikke, fordi det er det ikke længere. Det er rengøringsdelen. Nej, Ibens drømmedrøm, det er psykolog eller forfatter, og det er pissekedelige job, så jeg fatter det. Du mangler en. Eller isten eller sådan noget. Nej. Forfatter, naturfotograf. Var det ikke der, den var? Nej, du vil gerne være sådan en, der bare rejser rundt. Ja, men det var ikke den, der manglede. Jamen, hvad fanden manglede så? Jamen, det ved jeg jo ikke. Det gør du da. Ja, men det skal jeg ikke sige jo. Nå, jamen, så ved jeg det ikke. Så du siger, at du ikke kender mig? Iben, hvad er mit drømmejob? Fysiologlæse. Ja. Tænk på min blog. Iben, jeg ved det ikke. Journalist. Nå, ja, sgu da. Hvorfor fanden siger du så tænkt på min blog? Det var det noget underligt noget. Var det journalistet? Hvad er mit yndlingsmakeupmærke? Og det er...
Mia Agge Palet. Nej, det er KS Dalskentors. Hvad er mit liv? Du har ikke noget med det, du kigger ikke på din makeup. Hvad er en ting, der irriterer dig ved mig? Kun én ting. Kender ikke det der med, der er mange små ting, men det er ikke sådan noget med, som det går mærke på. Sådan har jeg det også med dig. Ja. Ja, ikke også? Det gør ondt. Det irriterer mig rigtig meget, at man ikke må røre ved dit ansigt sådan her. Ej, hold op. Ej, lad være, Emilie. Fordi det kan man ikke lide. Ej, lad nu være, bitch. Hun ringer engang, hvis jeg havde til øvrigt, når hun står rundt som make-up af, og bare sådan. Hvad irriterer mig ved dig? At du rører ved min hud. Altså sådan her. Nej, hold nu op. Hvis I kunne tage hvor som helst hen i verden sammen, hvor ville I så tage hen, og hvorfor? Vi skulle til USA og se Wall of Fame, vi skulle se Michael Jacksons stjerne. Hvad? Jeg tror, det er Wonderland. Eller Neverland. Jeg vil gerne til New York. Jeg vil gerne se Michael Jacksons hus. Hvad er jeres yndlingsinterne joke? Der var engang en blondine og en brunette. De havde hver deres tøjsmag. Så går de ind i en butik. Og så kommer de ud med den samme kjole. Hvem tager længst tid med at blive klar om morgenen? Jeg vågner. Jeg skulle gerne vågne klokken 7, det har jeg aldrig prøvet. Jeg vågner klokken 7:15. Du står op klokken 7, og så kan du lige noget 10 minutter før. Jeg skal til ansigt, og 10 minutter før til make-up på, og 10 minutter før til tøj på, og 5 minutter før til spise morgenmad, og så er det klar. Det er det, der ikke er. Okay. Hvad er min yndlingsårstid? Julen. Det er en årstid. Forår, sommer, Nej, jeg troede, det var det der andet noget, det må være. Jeg kunne forestille mig, det var der, hvor de havde, når de begyndte at blive orange, så du kunne tage en masse billeder. Vinter. Forår. Efterår er det helt sikkert. Ja, det er det faktisk. Er det? Hvad er min? Og jeg har faktisk en. Det lignede lidt, det var det der overraskede mig mest. Prøv at høre, nu har jeg lige en forklaring. Det kunne godt være sommer, men jeg kunne også bare se, at du ikke var det, fordi du har det så varmt hele tiden. Så jeg tænker også lidt, at det måske er forår. Det er det ikke. Det er vinter. Og det er det, fordi der har jeg en undskyldning for at blive indenfor. Jeg men tror, det næste det er er helt klart sommer. Jeg tror, ja. Er det... Ja, ikke også nu, så jeg havde ret. Ja, de ligger sådan meget op ad hinanden, for jeg elsker sommer. Ja. Der er man også sommerferie. Og der har jeg også fødselsdag. Hvad er min yndlingssang? Agne Sobel. Riverside. Riverside. Ikke godt? Jo. Jeg har også en. Hvad er det for en? Jeg har en trøje, hvor det står på. Beat it. Yeah! No. Gonna be okay. Just beat it. Ej, det kunne man ikke lave en remix af. Ja, men den synger sangen. Michael Jackson. Ja, det er godt. Hvordan er det at være bedste veninder med mig? Bundløs ærlig. Kommer nu. Sandhed. Sandhed. Det er... Men det er sådan meget okay, altså jeg synes det er meget hyggeligt. Jeg kan godt lide at være din bedste veninde. Jeg er glad for, at jeg får en bedste veninde. Altså, jeg er glad for, at jeg har fået en bedste veninde. Ej, jeg er glad for, at jeg har fået en veninde. Ej, jeg er glad for, at du er min bedste veninde. Og det er fordi, at vi er så forskellige. Men vi er dog... Yin og yang, og jeg er yin. Jeg vil faktisk lige vil sige det, og jeg er yin. Fordi du er yang. Nej. Og vi har haft en diskussion så mange gange. Jeg er yin. Jeg er yin. Nej, hun er ikke yin. Jeg er yin. Hun er yang. Jeg vil ikke være yang. Du er yin. Ja, jeg er yin. Nej. Jo, nu er jeg yin. Hvordan er det for mig at være bedste veninde med dig? Det er dejligt. Nå, men jeg er rigtig glad for, at jeg har dig som min bedste veninde. Og jeg kunne ikke forestille mig at have nogen anden. Nå. Tak. Går jeg med høje sko eller ej?
Det er en blanding. Men du har jo de der rigtig før sko. Du har også snakket mine sorte sko og ødelagt dem. Så dem går du så selvfølgelig ikke så meget i mere. Men altså, du har gået, du kan altså hvis du skal til fest eller et eller andet, så kan du da godt gå i høje sko, men ellers så går du i flade sko. Hvad med mig? Du går i flade sko. Jeg går kun i høje sko. Kunne du se det for dig? Nej, men du køber høje sko for det at gå i dem. Bare fordi du synes det er sjovt, at jeg har 2 par at gå. Ja. Hvad er mit yndlingsdyr? En hund eller sådan noget? Nej, jeg skal lige tænke. Jeg havde engang sådan en rigtig sejt dyr, jeg ikke engang kunne udtale, fordi jeg bare ville være sej. Ved du mit yndlingsdyr? Det tror jeg faktisk godt, du ved, hvad det hedder. Ja. Er det en kat i den? Nej. En hest? En kamel? En ko? Kom nu med et eller andet. Nej, det er mere eksotisk. En løve? Nej. Hund? Nej, men så lukker vi den der. Lærken vil også gerne vide, hvad dit yndlingsdyr er. Jeg har ikke noget yndlingsdyr. Okay, hvis den andens hus var ved at brænde ned, og alle mennesker og dyr var helt okay, hvad ville jeg så redde, og hvorfor? Din computer, så engang. Vil du også lige opdatere bloggen? I dag brændte mit hus lige ned. Og jeg glemte mit kamera. Ja. Det vil jeg gerne. Din computer? Ja. Din mobil? Ja. Ja. Kan jeg lide komedier, gyserfilm eller tøsefilm? Gyserfilm. Du kan også godt lide komedier. Du siger ikke så meget om tøsefilm. Men jeg vil sige gyserfilm, det er nok lige dig. Ja. Hvad med mig? Tøsefilm, ja. Eller komedier. Ja. Men du kan bedst lide tøsefilm. Ja. Hvad er min yndlingsfilm? The Uninvited? Nej, det er heller ikke din yndlingsfilm overhovedet. Hvad er det for en? Ved du det selv? Nej. Hvad er min yndlingsfilm? Nej, vent. Jeg har den. Night and Day. Den kan jeg virkelig godt lide. Den er virkelig god. Night and Day, den er rigtig god. Nej, din yndlingsfilm er helt klart den der dokumentar om Michael Jackson. Det kunne det faktisk godt være, men det var ikke den, jeg havde tankerne. Jeg tror aldrig, du har set den helt færdig. Nå. Jeg har ikke set den helt færdig. Titanic? Ja. Er det Titanic? Ja. Hvad spiser jeg, som er underligt? Din mors mad. Din mor står derude. Jamen det er bare underligt. Det er bare underligt, at hun ikke kan lide kage. Det er det eneste underligt. Det spiser jo ikke, men det er ikke det. Nej, men det er bare underligt. Det er det eneste underligt ved Emilies madvaner, så vidt jeg ved. Hun spiser ikke kage, hun kan ikke lide kage. Det eneste hun kan lide, det er hindbærsnitter. Hvad er mit yndlings-tv-show? Det må være Desperate Housewives eller Friends. Ja. Nå, nej, jeg har et, og du burde vide, hvad det er, fordi det er sådan en fucked up reality. Nå, Fristet? Nej. Paradise? Ja. Så nu er et flere spørgsmål? Det er fandme dejligt. Ja, hold kæft, det tog lang tid. Skal vi væk? Skal vi ikke lige sige farvel til klokken først? Hej. God aften, middag, formiddag, morgen. Hvis I ser video på YouTube, så håber jeg, at vi ses på inditrinhansen.dk. Og hvis vi ikke ses der, kommer vi hjem til dig og smadrer dig. Er det alligevel en for stor trussel? Ja, skal vi trække den tilbage? Jeg spiser. Hej bloggen! Hej bloggen. Nej, det siger bare hej alle sammen. Nej, man siger hej bloggen. Jamen det siger jeg ikke. Jeg synes det lyder dumt. Hej bloggen! Hej alle sammen. Nej, hej bloggen. Nej, man siger hej alle sammen. Hej bloggen. Hej alle sammen. Det var helt dårligt, jeg siger virkelig tis. Skal vi holde sådan en kort pause? Ja. Det var sådan en stor i håndklædet ude på badeværelset. Jeg ved ikke, om det stadig er der tøjet med håndklædet. Ja, jeg gjorde. Det var altså ret stor.